Her har vi en induktionskogeplade fra Whirlpool. En kogeplade med fire zoner, hvor den ene side kan kobles sammen. Den er rigtig enkel at holde ren, med en sortmateret glasoverflade, som er fedt og skidtafvisende. Så det vil sige, der skal meget til, før der er noget, der brænder fast. Og så er den rigtig let at tørre af med en klud, hvis der skulle være noget. Siderne på den, de er facetslebet, og det gør noget, både noget i forhold til design, men bestemt også i forhold til, hvis man skulle komme til at køre noget imod siderne, at så ryger der ikke splinter af, og der er ikke, den går ikke i stykker på samme måde. Og ellers så, hvis vi kigger på zonerne af dem, så er de fleksible. Der er meget forskel i størrelserne på dem. Den har en meget stor zone, og så har den en meget lille zone, og så har den også den herovre, som sagt, med mulighed for at koble dem sammen. Det er specielt i forhold til, hvis man bruger lange pander eller lignende. Man har faktisk også mulighed for at tage en bred pande fra en ovn og sætte oven på den, og så kan man stå og holde det varmt der, hvis man ikke har plads i ovnen. Det er også en lidt smart lille feature, den har. Og ellers så har den her, som sagt, den rigtig store herovre. Den har faktisk en zone på helt op til 30 cm i diameter. Det er meget få kogeplader, der har så stor en zone. Specielt på sådan en lille 60'er kogeplade, som det her det er. Ellers så har den det, der hedder Sixth Sense på den. Den har man kan indstille den på en temperatur. Hvis man bestemt ønsker, at den skal op og koge, så holder den automatisk på den temperatur. Og hvis nu er vandet det kommer op og koge, og det er ved at koge over, så sørger den for selv at skrue ned, sådan så det ikke, man ikke har vand ud over hele køkkenet. Og igen i forhold til det her Sixth Sense, så har den nogle keep warm funktioner, hvor den har en simrende, det er sådan en temperatur til smeltning af smør og chokolade og sådan noget. Og så har den den her smelte temperatur, som typisk vil ligge omkring 70 grader, som også er en temperatur, som holder maden varm og sørger for at dræbe bakterier. Og så har den ellers også, som sagt, den her kogefunktion. Så den har rigtig mange fine funktioner også, og den er super enkel at betjene. Den har timer på hver zone, hvor man bare trykker på den zone, man gerne vil, og så kan man indstille timeren på den. Så rigtig enkel betjening og med rigtig mange fine funktioner. Den har også booster på den på alle zonerne, og det er en funktion, som gør, at man kan koge vand rigtig hurtigt, så man kan komme i gang med sin madlavning. Det tager faktisk under 90 sekunder for den at få vand i kog. Så en super plade for Whirlpool, hvor man får rigtig mange funktioner koblet ind på selv en lille plade med fleksibilitet, med en rigtig stor zone ikke mindst. De har Sixth Sense-funktioner, som gør, at man kan holde en konstant temperatur på noget, man ønsker. Så en topplade fra Whirlpool bestemt.